Godmorgen, eller god formiddag. Klokken er lidt over 10. Det er tid til Mød os online, Nomarco, webinar. Lige om lidt så bliver der præsenteret dagens oplægsholdere, som for jer, der var med første gang, da vi holdt vores webinar i december måned, så vi kunne genkende dem. Vi skal tale ukrudtsbekæmpelse, og vi er en god gruppe af folk med interesse i det, som har logget på i dag, og flere har også sagt, at de gerne vil modtage vores optagelse. Vi optager altid vores webinarer, sender dem ud til alle, der har været tilmeldt og vist interesse efterfølgende. Og hvis I har spørgsmål bagefter, er I selvfølgelig også velkommen til at henvende jer. Præsentationen er 20 minutter, og det er Benny Svenningsen og Lars Pedersen fra Nomarco Danmark. De kan selv få lov til at præsentere sig nærmere lige om lidt, som vil præsentere til os igennem en præsentation omkring Nomarco, og så dykke ned i ukrudtsbekæmpelse. Og så har vi tid til spørgsmål bagefter. Hvis I har spørgsmål, så rejs en hånd. Det kan man markere inde i chatten, og oppe i toppen, midt i baren, der sidder en hånd, I kan trykke på. Og ellers så skriver I bare ude i siden, at I gerne vil stille et spørgsmål, og så tager vi dem, når præsentationen er over. Opfølgningen er som sagt, at vi kommer til at sende ud til alle, der var tilmeldt, ikke kun dem, der deltager live, med en videooptagelse af webinaret, så man kan gense det. Og der vil også selvfølgelig være fyldt med kontaktdetaljer og en mulighed for at give noget feedback på webinaret. Men jeg tænker for nu, Benny og Lars, så vil jeg give ordet til jer. Så hvis I vil unmute og tage kontrol med slidesene, så er ordet jeres. Ja, hej alle sammen. Mit navn er Benny Svenningsen, og her har vi vores salgschef Lars Pedersen. Det er anden gang, som sagt, vi holder den her form for webinar, hvor vi vil dykke ned i et specifikt emne, og i dag ender vi ud med at skulle tale om ukrudtsbekæmpelse med varmt vand fra vores leverandør, producent Oliatech. Men lige inden da, så vil vi kort præsentere selskabet Nomarco Danmark, som er en del af Nomarco Nordic, som har egne import- og salgskontorer i Danmark, Sverige og Norge. Udover vores egne medarbejdere, egne kontorer og egne salgsfolk, har vi cirka 90 forhandlere fordelt på de 3 lande, som man kan se illustreret her på det her Skandinaviens kort. Og det er jo alle forhandlere i forskellige størrelser og varianter, lige fra en Pelling forhandler til Melex, Oliatech, Ramo og Alltrack forhandlere har vi. Med egne salgsorganisationer og serviceværksteder fordelt ud over hele landet. Nomarco er i dag ejet af et svensk børsnoteret selskab, Guldberg Jensen. Det er et mindre børsnoteret selskab, og så er mig, Benny Svenningsen, som er 6. generation af Svenningsens. Nogen vil måske kunne huske Svenningsens maskinforretning, som min far og jeg drev i mange år op til 2017, hvor vi så solgte virksomheden til Nellemann, og det hedder i dag Nellemann Machinery. Men jeg valgte så at drive et af vores små selskaber videre, Nomarco, som udelukkende på det tidspunkt havde importen af Melex elbiler i Skandinavien. Og det selskab har vi fra 2020 udviklet med fokus på udelukkende at have 99% af vores produkter på eldrift, fossilfri, miljørigtige produkter, men til den samme kundegruppe, kundeskare, som vi i alle årene, og Lars jo i den grad også, har arbejdet med. Når vi, lige mens jeg husker det, når vi nu kommer til Oliatech, grunden til, at vi har ret meget kendskab også til den her form for ukrudtsbehandling er, at i Svenningsen havde vi jo importen af Heatweed helt tilbage fra 2011, som nogen måske kan huske, som jo også var teknologi med ukrudtsbekæmpelse med varmt vand, hvor der også blev kørt med de her sensorstyrede maskiner, som vi monterede på blandt andet Holter redskabsbærere. Ja, det var egentlig kort om Nomarco Danmark, Nomarco Nordic. We have a green dream. Vi har den her grønne drøm, som vi forsøger at fokusere vores produkter omkring, og være en del af tidens trend og hen imod bedre miljø, både arbejdsmiljø, men også for selve miljøet.
vi laver lige en kort gennemgang af de produkter, eller de vigtigste af vores produkter, og der vil Lars tage ordet, og vi starter med vores elarbejdsbiler. Ja, et af vores hovedprodukter er jo Melex, som kan fejre mere end 50 års jubilæum som arbejdsbilproducent. Og vi har i Nomarco Nordic, altså Danmark, Norge og Sverige, haft det her i mere end 30 år. Og nogle af medarbejderne, der sidder oppe i Sverige, har faktisk været med i tæt på 30 år, så vi har rigtig stor erfaring med de her arbejdskøretøjer. Alle de her Melex-biler, de kan opbygges efter kundens ønske, det vil sige, at man kan få leveret med en lille kran, man kan få leveret med et skab eller forhøjet sider, vi kan få skraldekomprimator, vi kan få containerløsninger osv. osv. Så de her biler kan vi opbygge efter kundens ønske. Ja, og jeg vil se senere også, når vi kommer til varmvands ubrugsbehandling, kan vi også bygge det op på blandt andet en Melex som en lille redskabsbærer. Udover Melex har vi en lille koreanerbil, som er sådan en lille form for en bybil. Og den er produceret til det koreanske postvæsen, og derved har den her skydedør, og det er der mange, der er rigtig glade for, når de ligger og kører ude i trafikken, at de ikke åbner dørene ind i cyklister og så videre. Og den her er som en rigtig bil med aircondition, servostyring, bakkamera, parkeringssensor osv. Men vi har biler stående, så hvis der er nogen, der er interesseret, så er de velkommen til at komme og kigge, eller vi kan komme og demonstrere det. Ja, men til en helt rigtig pris, så den skal prøves. Så har vi håndholdte produkter fra Pelling, som er et fransk producent af kvalitets elektrisk drevne redskaber med løvpuster og hækkeklipper. De har specielt sådan et hakkejern, som der ikke er andre, der har et elektrisk hakkejern. Og der, hvor de udmærker sig, det er ved udviklingen af deres batterier, så de har dobbelt kraft på den samme vægt i batterierne, men så også i al almindelighed kvaliteten. Så har vi vores 100% eldrevne fjernstyrede græsklipper. Der har vi Remo, som er et godt, gedint afprøvet produkt, som er solgt i stor stil de sidste par år. Kan køre skråninger op til, alt afhængig af hvad hjul vi sætter på, men op til 55 grader. Den fås i dag også med pikhjul, så den, det er der, den kan køre 55 grader. Og så fås der forskellige klippebord til. Man kan få almindelige klipbord, eller her som er vist med en ligesom form for en hæksnitter. Den kan slå faktisk ligesom slagleklipper og grene op til en fingers tykkelse. Mm-hmm. Og vi kan få med fingerklipper til det her vildt med vilje, så om det er en skråning eller det er et fladt areal, og der er jo ingen støj, der er ingen udledning, og der er meget lidt service på de her maskiner. Så hvis der er nogen, der bliver i markedet for det, så er det hjertelig velkommen. Det er et produkt, der i den grad skal ses i funktion, så bliver man overbevist. Det er helt klart. Så har vi de eldrevne store græsklipper og redskabsbærer, blandt andet fra Alltrack, hollandsk producent. Der er med 75 kW lithiumbatteri og en drifttid, som står her 8-10 timer. Det er endda ikke engang korrekt, for de kan køre op til 16 timer, har vi erfaring for. Med 2,7 meter klipbord, med firehjulstræk, med aircondition osv. De her maskiner er en pendant til Toro, Ransomes, John Deere osv. Og kan fås med alt muligt andet udstyr. Man kan få fejemaskine. Vi har fået udviklet en Nespo elektrisk fejemaskine til dem, som fungerer rigtig godt med et rigtig godt moment, og det er vi også ved at få gjort til vores Boschung redskabsbærer, som vi ser lige om lidt. Men ja. Her er vist med en V-plov og en saltspreder, og det kan jo være saltspreder eller saltlage eller whatever, så her har man en fin redskabsbærer. Mm. Og også illustreret her ved, at den kan køre med ukrudtsbørste. Med hækkeklipper, løvblæser, eller med andre former for ukrudtsbehandling. Ja. Om det er en ukrudtsbrænder eller varmluftsbehandling. Det næste helt nye skud på stammen, som vi har fået i Nomarco Nordic, er fra Boschung 100% eldrevne redskabsbærer, altså professionelle redskabsbærer, som i den forstand, man kender dem fra Kärcher, Holter og Hago, og fra SU-maskiner. Mange kender af landets kommuner og anlægsgartner, og noget kender jo Boschung S3, den dieseldrevne redskabsbærer, og de har valgt for en del år siden at gå ren el i deres køretøjer. Og her er det S2'eren. Det er igen, som vi
Benny sagde, en 100% elektrisk drevet knækstyret Faizu-maskine på 2 kubik, der i år bliver afløst af en Urban S2 Max hedder den, som bliver på 2,2 kubik, og i kabinen kan man vælge, om man vil sidde i midten af kabinen, eller man vil sidde i højre side, altså ude ved den ene sidebørste. Så denne her er tæt på den gammelkendte dieseldrevede Boston S3. Men meget, meget bedre førerkomfort. Det bliver noget helt andet med den her kabine her, og de valgmuligheder, der bliver. Så det glæder vi os i den grad til at komme rundt til alle interesserede at vise frem. For at vise, at det her det ikke er noget helt nyt, så har vi referencer. Så har vi reference fra Berlin Kommune, som kører med 104 stykker af de her elektrisk drevne fejemaskiner, og de kører med 60 stykker af den, der hedder Pony P3, som vi vil vise om et øjeblik, som er også en elektrisk drevet redskabsspærre, som laster 2 tons på ladet og kan udstyres med fejemaskine, skrabeblad, salgsbreder osv. Og ikke mindst Faizu-anlæg, som vi så ikke har vist her, men Faizu-anlægget med samme funktion som S2'eren, som man, hvis man ikke har brug for Faizu-anlægget hele året rundt, kan man sige, og man så gerne vil bruge den som vintermaskine, så kan man switche. Så også en rigtig, rigtig god løsning. Og kører i dag i forskellige kommuner, Frederiksberg Kommune, Rudersdal Kommune, anlægsgartner Gottlieb og så videre. Så viser vi et billede senere også fra Gottlieb, der kører med den med ukrudtsbehandling. Så er vi kommet til dagens hovedemne, hvor vi vil dykke lidt længere ned, og det er ukrudtsbekæmpelse med varmt vand, hedevand fra Oliatech, og det vil Lars prøve at tage os igennem her. Ja, Oliatech er et fransk produkt, som er produceret igennem 20 år, og det her produkt er lavet, det er produceret til ukrudtsbekæmpelse, hvor mange af vores kollegaer, der har set et marked for det her, de har fundet nogle højtryksrensere og prøvet at bygge dem om. Og udfordringen ved højtryksrenserne, det er, at de står og stopper og starter og soder fyret til, og så svinger det fra op til 12 grader har vi målt i temperatur, hvor vi med vores anlæg holder bevisligt temperaturen inden for 1 grad kvæg. Jeg kommer til det lidt senere. Det er bygget op på en speciel måde. Og fyret kører kontinuerligt. Det vil sige, i det øjeblik, at man holder håndtaget inde på lansen, og der kommer vand ud, så vil fyret køre, indtil man slipper håndtaget igen. Og så er der nogle ventiler og nogle flow sensorer, der gør, at vi holder temperaturen inden for 1 grad. Og det der med at fyret kører, det er, at den skruer op og ned for flammen, kan man sige. Ja, det gør også noget med noget flow sensor på noget vand. Men det er et af de her unikke patenter, ikke? Det er bare et af dem. Ja. Og så kører vi med en forholdsvis lav vandmængde. Min påstand er, at vi skal ikke bruge mere vand end højst nødvendigt, fordi det vand, som ikke rammer planten, det løber jo hen og giver grobund til noget andet. Så det vil jo virke som en form for regnvand. Så vi skal ikke bruge mere vand end nødvendigt, men nok. Og der har jeg Oliatech, der kører vi på vores lille anlæg med 4 liter, og på de større anlæg kører vi på 5 liter, alternativ 10 og 15, men det kommer vi til. De har en af deres ting, de fokuserer på, det er Oliatech-metoden med de her dråber, du lige kan forklare kort. De laver mikrodråber op til større dråber, fordi store dråber overfører varmen bedre. Altså, de her planter, det er jo for at få blancheret planten, som vi brugte vand, eller vi brugte noget andet. Men man har bare fundet ud af her, at store dråber, de gør større skade på planten. Så her blancherer man bladene, og så dør roden. Det, der er forskel her i forhold til en gasbrænder, det er, hvis ikke man er meget påpasselig med de her gasbrænder, så får man jo svitset planten af, og så sker der det, som de gør andre steder, når de gerne vil have en skov til at vokse, så brænder de den ned, for så kommer der rigtig gang i rodnettet, hvor ved at blanchere det, så dræber vi rodnettet. Ja, man kan aldrig give den for meget med det varme vand på den måde, kan man sige, planten. Du kan ikke overbehandle med vand, men man kan underbehandle. Ja. Og igen, med varmt vand kan du gøre det i blæsvejr, du kan gøre det i tørke, og du kan gøre det i regnvejr. Op ad cykler, op ad husmure, op ad hække. Og op ad altså buske og træer, så længe der er bark
på træerne eller på buskene, så tager de ikke skade, så man kan også bruge det som ukrudtsbekæmpelse inde i beplantninger. Ja, og uden at gøre det alt for langhåret, så har vi lige et af de her patenter, vi snakkede om, som er illustreret lidt her. Det er bare for at vise, at det ikke er en højtryksrenser, at der sidder altså nogle ventiler, der sidder nogle flow sensorer, der sidder filtre osv. osv. Og så er der jo en lukket boiler, altså en varmekedel, hvor vi er oppe og varme vandet op til 120 grader, og det kan vi jo gøre uden det koger, fordi det er under tryk. Vi er nødt til at komme op på 120 grader, for at vi kan få en 899 grader ude for enden af lansen. Når den er kørt igennem de 20 meter slange. 20 meter slange, der har vi jo noget varmetab. Ja, og for at sikre, at vi har 99 grader derude, så skal man op omkring 120 grader, når det er koldt, når man starter i marts måned med at behandle, eller februar-marts med at behandle måske. Yes. Olietjek-anlægget, der kan vi gå ind og stille temperaturen. Det vil sige, hvis I gerne vil ud og ukrudtsbehandle for eksempel i marts-april måned, og det er 5 grader, så skal man jo køre med en forholdsvis høj kedeltemperatur, fordi der er meget varmetab i slangen. Så der kører man med en høj temperatur, når så vi når hen i juli måned, og forhåbentlig det er 25 grader, så går man hen og sænker temperaturen i kedlen, for ellers så koger vandet derude, og så får vi ikke den effekt, vi gerne vil have med de store dråber, fordi så koger vandet. Ja, men hvorfor varmt vand, og hvorfor ikke damp eller ukrudtsbrænding, altså flammebehandling? Hvorfor det? Skov og Landskab lavede en undersøgelse, så det her, det er heldigvis ikke noget, vi har fundet på. Det er noget, der er nogle mennesker, der har fået nogle penge for at lave. Så i 2004, 5 og 6, der lavede Skov og Landskab en undersøgelse her, hvor man mærkede nogle arealer op, hvor man lå og talte planter osv. Og der behandlede man med gasbrænder, og man behandlede med dampanlæg, og så behandlede man med hedvand, som vi taler om her, og så sprøjtede man med pesticider. Og i de her 3 år, der behandlede man, hvis vi kigger på gasbrænderen, så behandlede man første år 8 gange, anden gang år 6 gange, og sidste år 4 gange. Det vil sige, at vi er oppe på en behandling over 3 år på 18 gange med gas og med damp. Og det er jo igen det, der bevidner det, hvad jeg siger med dråberne, fordi damp, det gør ikke ret meget skade på planten. Der skulle man op og behandle med 20 gange, og med hedvand, der var vi nede på 10 gange. Så det er jo tæt på en halvering af behandlingerne i forhold til gas. Og der skal man huske, at de gange, man har været ude og behandle de her 20, 18 gange og 10 gange, der har man ved hedevand, varmt vand, kunne have gjort det alle dage, når det regnede, når det stormede, når det var tørke. Man kunne gøre det uden at tage hensyn til cykelstativer, bark på planter. Men andre, med flammer i hvert fald, skal man tage den hensyn. Det skal man selvfølgelig ikke med damp også. Ja, der er også afbrændingsforbud og så videre, hvis det bliver rigtig tørt om sommeren. Ja, så der er nogle ting. Men den her test, den ligger sådan set på nettet, så det er bare at gå ind og søge den, så er den tilgængelig for enhver, hvor der står udførligt, hvad man har gjort, og hvordan og hvad tid på året. Der er også sådan en skala med, hvad tid på året de har behandlet, og så videre, og så videre, og så videre. Jeg mener, det var derværende Palle Christoffersen, som stod for spidsen for det der. Ja, det var det. Så kommer vi lige til lidt gennemgang af vores modeller, de bedste modeller, vi har at byde på. Ja, hvor en af vores bestsellere, det er Hødig Xevo Speeder, som er monteret på en elektrisk undervogn. Så her har vi et elektrisk drevet anlæg. Altså, det er eldrevet på vandpumpe og på oliefyr og ellers hvad der er. Og så er det også på en elektrisk drevet undervogn. Vi bruger stadigvæk en lille smule olie til dieselfyret for at få varmet vandet op. Der er ikke noget endnu, der har været kraftigt nok til at kunne varme. Men med et støjniveau stadig på 29 dB. At gå med den her fuldstændig tyst, bare står og brummer stille og roligt i baggrunden. Og så har du et behandlingsmålstykke dernede også på 40 cm. Ja. Fordi du har 5 liter i den her maskine, ikke? 4 liter. 4 liter har vi, og 20 meter slange. Og så kan man jo ellers gå rundt ind igennem, vi har solgt nogle også til nogle hospitaler, hvor de skal ind i nogle indergårde, hvor man lige kører ind over hvor vi har sat endnu smallere hjulsæt på, for at kunne komme ind i de helt smalle steder, men ellers have den med på en trailer rundt. Fantastisk stykke værktøj. Og på alle vores modeller er der automatisk kalkbinderanlæg. Det vil sige,
Vi har jo det her kalk i vandet, så den tager selv, eller giver selv noget middel, som er med til at binde kalken til vandet, så det ikke kalker lige så hurtigt til. Storbror? Ja, storebroren til den hedder Huart. Den kan fås med en 500 liter tank eller en 1000 liter tank, og kan ligge på en trailer eller på en elbil eller noget andet, men det kommer vi, der er lidt andre slide til det. Her kan der gå 1 bruger, eller alternativt 2 brugere, så man kan sætte 2 20 meter slanger på, så der kan faktisk gå 2 mand med den her behandle. Hvis der går 1 mand og behandler, så kan han, som vi ser på billedet op til venstre, så kan han jo gå og behandle med lansen, og så kan han bruge 5 liter i minuttet, når han går punktbehandler, så han ikke bruger mere vand end nødvendigt. Han kan også vælge at gå over på maskinen, og så trykke den op, så kan han alternativt gå op og bruge 10 liter i timen. Det vil sige, hvis det er et større areal, så bruger han 10 liter vand i minuttet. Ja, hvis det er store vækster, altså store ukrudtsplanter, så lige give den 10 liter. Ja, der går under et hegn eller noget, men til punktbehandling er det rigeligt med de 5 liter. Og her kan du også gå med det 40 cm mundstykke og et 80 cm mundstykke. Ja, op til 80 cm. Ja, det findes. Altså, ja. Hvis I ser billedet op til højre, så kan I se, der er monteret en Honda benzinmotor. Det er kun, hvis man ønsker at få højtryk på det her anlæg. Så i realiteten kan man bruge den her som sådan en svejsekniv, hvor man kan ukrudtsbehandle 1 eller 2 mand. Eller man kan vælge at bruge det som et hedevandsanlæg. Højtryksrenser eller hedevandsanlæg op til 130 bar. Og så kan vi vælge mellem koldt vand, 60 grader eller 90 grader vand. Så det er vigtigt, at den motor står ikke og banker, når man bruger ukrudtsbehandling, så står det kun det almindelige fyr igen, som på den anden 29 dB, og der kører du lavtryk, så vandet løber stille og roligt ud i de her dråbeformer. Men når du skal højtryk, så tænder man på den der. Ja. Yes. Ja, det samme anlæg kan monteres bag på en traktor, og så vil man montere et 80 cm mundstykke, hvor vi også har kantstensbehandling, og hvor vi også har en sidedyse, eller man kan få en sidedyse på. Det kan sideforskydes, og det kan køre med den ene halvdel op på kantstenen. Og som I ser på det midterste billede, så sidder betjeningsboksen inde i maskinen, og det gælder uanset om det er en elbil eller en redskabsbærer eller traktor eller hvad det er, så kan man sidde og gange op og ned på vandet derinde og tænde sidedyserne og tænde og slukke, og man kan følge temperaturer og hvor meget vand der er på beholder og så videre, så videre. Ja, meget enkelt. Her en Huart 500 bygget op på en Melix elbil, og her med en light, let 80 cm frontbom, fordi som du sagde, en Huart 500 kan give 2 gange 5 liter, det vil sige 2 gange 40 cm. Det er 80 cm frontmundstykke, sideforskydning, sidedyse på en eldrevet elbil, og med en eldrevet varmvands ukrudtsbehandler. Ja. Og det er altså et billigere alternativ end en mange gange lidt dyrere dieseldreven elredskabsbærer, men vi har også, fordi der kører så mange Egholm, bygget et helt specielt sæt med monteringsbeslag og frontmundstykke med sideforskydning til at sætte på de her Egholm. Og hvad er det for et anlæg, der sidder på den? Det er det samme anlæg, som sidder på elundervognen, det som hedder Hurtig. Så her har vi en 300 liter beholder, og så har vi vores 40 cm mundstykke med sideforskydning, og så har vi også den 20 meter lanse, så her kan vi håndbehandle eller køre rundt med maskinen og behandle. Ja. Alternativt kan man montere det på en eller anden form for redskabsbærer. Det kan være her en Holter, det kan være en Kärcher, det kan være Vitra, det kan være Haco, det kan være whatever, hvor vi sætter 500 alternativt 1000 liter. Og det er det så et Binnick-anlæg, der så lige pludselig giver 15 liter i minuttet. Ikke 5 eller 10, men 15. Det er fordi det her anlæg er hydraulisk drevet fra maskinens hydraulik. Det her er ikke elektrisk. Der står ikke batteripark og trækker de her pumper. Det bliver hydraulisk drevet af redskabsbæren. En dieseldrevne redskabsbærer. Og så har vi, som Benny siger, 80 cm frontbom og en 40 som en sidedyser. Ja, så her har vi 120 cm behandlingsbredde eller 80 plus kantstensbehandling. Og her er den så vist på den 100% eldrevne Pony redskabsbærer med en 2 tons lastevne. Der sidder en Huart 1000, altså et eldrevet anlæg på med 1000 liter tank og med 80 cm frontbom behandling. Ja. Så igen,
igen Lansen her. Så her er vi tæt på at være 100% elektrisk, dog bruger vi stadigvæk jo, som med alt andet, en lille smule brændstof til oliefyret. Ja. Inden vi slutter af med spørgsmål, så har vi den her TCO-beregner, Total Cost of Ownership, altså den forbrug af penge, man har i maskinens levetid. Det er nogle tal, som kunden I selv kan sætte ind. Vi har jo skemaet. Her har vi så sat nogle tal ind på en Oliesæk-Hurtig speeder, altså sådan en, som sidder på den der Egholm, eller på vores eltrækker. Eller på en eltrækker, ja. Og den... Så det er egentlig, hvis I kigger op til venstre, så kan man egentlig bare sætte dieselpriser, vandpriser, elpriser ind der. Og sige, hvor mange driftstimer om året man mener, man kører. Ja, 350 eller 250 eller 400 eller whatever. Ja. Og så har vi tastet ind her, hvad vores forbruger i vand, og hvor meget den bruger af kalkbinder osv. Og her har vi jo så taget en af vores konkurrerende produkter, som er billigere end vores. Det her tilfælde 20.000 billigere. Ja, den bruger så mere vand og kører med en dieseldrevet eller en benzindrevet motor. Der er ikke ret mange, der har eldrevne udkrudtsbehandlere. Så som I kan se her, så har vi et årligt forbrug på 23.000, hvor de med den anden, fordi de bruger mere vand, så bruger de også mere benzin, og de bruger også mere diesel, så har de et årligt forbrug på 64.000. Så efter første år vil der, selvom vores er dyre, være en besparelse på 21.000 kroner. Og efter 5 år på 186.000. Igen, det er det nogle tal, som kunden selv kan sætte ind. Det er ikke nogen, vi sætter ind, I kan få TSO-beregneren og selv taste jeres egne tal ind. Ja. Det her, det er, ja. Så udover at spare penge, så sparer du jo også arbejdsmiljø, fordi du har meget, meget lavere støjniveau, og du sparer også miljøet, fordi du bruger mindre brændstof, mindre diesel, mindre vand, mindre service. Det var egentlig ordene. Jeg vil så sige, at vi har selvfølgelig mange af de her produkter hjemme, både nye og demoprodukter. Så ja, det er bare at række ud. Mikkel? Godt. Tusind tak, Lars og Benny, for en grundig præsentation. Selv tak. Jeg vil lige stille et spørgsmål ud til publikum. Der er ikke så mange, der har rækket hånden op, så jeg håber, I stadig er med. Jeg kan se, at vi er en del, vi er næsten 40, der er på live her, hvilket vi godt lige kan glæde os over at dobbelt op af, hvad vi havde første gang, vi lavede webinaret. Så der må være noget, der hedder en akkumuleret effekt der. Så hvad bliver det ikke til næste gang, vi laver det? Men er der nogen af jer, der har noget erfaring med den her type produkter, eller er der nogen af jer, der står sådan med nogle overvejelser i forhold til at lave det her skifte til en anden form for ukrudtsbekæmpelse? Nu når vi står over for sæsonen, der starter om ikke så lang tid, så kunne det være sjovt og spændende at høre nogle erfaringer. Hvis der er nogen, der har friske på at stille spørgsmål eller dele lidt, så byd gerne ind nu. Ellers så vil jeg spørge jer, Benny og Lars, i forhold til sådan udbudsmateriale, når man tænker på ude i kommunerne og andre steder, er der nogen, der spørger efter det her specifikt i dag i forhold til sådan en helt kemikaliefri ukrudtsbekæmpelse, som det her vil have på den miljø? Altså, hvor langt er vi i Danmark i kommunerne? Der er vi meget langt. Vi er meget langt. Det der er, det er, at det her, der er jo mange kommuner, hvor man er i gang med det her, hvor udfordringen hos os ligger i boligselskaberne, fordi det her, det er jo altså, de er vant til at købe en gasflaske, og så sådan en eller anden lille brænder til 2.500 kroner. Så når de hører økonomien i at investere i sådan et anlæg her, som koster 160.000 kroner og op efter. Og det er jo også med dampanlæg, det er jo også med gasbrænder, det er jo altså de store gasbrænder, det er jo meget, meget dyrere end hvad man har været vant til, og specielt meget, meget dyrere end at gå med pesticider, men som sagt, vi startede med Heatweed tilbage i 2011, og der var det allerede en ting, men nu er det jo noget, alle taler om og er med på. Så der er helt klart en ny interesse for at vide mere omkring det. Jeg kunne jo godt være sådan en, der finder på at sige til Henrik, som jeg kan se har været venlig at slå sit kamera på, som en af de eneste, vi har med her med kamera. Henrik, du ved godt, jeg kan se, at du smiler, så du ved godt, hvem du er selv også. Hvor er du med fra, og hvad tænker du har fået med hjem fra præsentationen nu her?
Jamen, jeg er fra Syddansk Universitet i Odense, og vi kører med Oilitex varmvand og har rigtig gode erfaringer med det. Så derfor, det var bare for at høre, om det var noget nyt og spændende. Vi arbejder utrolig meget på at komme igennem med nogle elbiler og noget, men det er jo en svær balancegang, så derfor er jeg med. Så I er i gang, og I har også et elbilsprojekt, lyder det som om? Ja, det har vi. Ja, spændende. Er der andre, som her på falderebet vil nå at enten spørge om noget eller dele noget, så ræk lige en hånd op, eller så må vi bare konkludere, at vi har haft mange, som har lyttet nysgerrigt med, og vedholden har været med den halve time, vi satte af i dag. Endnu en gang tak til vores oplægsholdere, Benny og Lars, som selvfølgelig også er værterne, Nomarco på dagens webinar. Vi laver de her webinarer sådan cirka hver anden måned, og prøver at zoome lidt ind på både det store billede, når det gælder omstilling til fossilfri og grønne maskiner, ikke mindst ude i kommunerne i Danmark. Og så dykker vi ned i nogle specifikke produkter, som er årstiderne, vi står overfor, og der er ukrudtsbekæmpelse været temaet i dag. Så vi optager webinarerne, vi deler det på vores LinkedIn-side. Det har jeg delt et link til her i chatten, så følg os på LinkedIn. Der kommer vi også til at annoncere kommende webinarer og de produkter. Har I nogle interesser, hvor I tænker, at det kunne være spændende at høre noget næste gang om det produkt, eller det område inden for et behov, I arbejder med, så skriv til mig, eller skriv til Benny eller Lars, eller skriv til os inde på vores LinkedIn-side, og så prøver vi at få det med i vores planlægning. Ja. Vi vil helst tale om noget, som interesserer jer. Jeg tænker helt klart, næste gang, Mikkel, næste gang kunne jeg forestille mig, at det vil blive Ramo og Alltrack, græsklipper og alt det, man vil have der, næste gang vi gør det. Jeg går lidt dybere ind i batteriteknologi og driftstid og så videre. Og mulighederne der. Ja. Yes, det er godt, når vi skal gå hårdt til at slå græsplænerne og plænerne ude i kommunerne. Det lyder som en god idé. Tusind tak for i dag. Lad os lige sende nogle klapsalver afsted til dagens oplægsholder og hinanden, og så ellers fortsat god tirsdag bliver det jo så derude. Tak fordi I lyttede med. Tak for nu. Vi tales. Hej.